klokken 7, men vi er en lille smule forsinket. Jeg tror, vi kommer fra et andet tog, så jeg er ikke helt sikker. 10 minutter måske. Hvad for noget? I kan høre det på musikken, der forandrer sig, men det vil sige, at høre måske slet ikke. Så kan I se det, når den der installation i vinden begynder at rejse sig op. Skal jeg ringe til dig, når jeg ved, at vi går i gang? Okay, hu-hu. Det er godt, hej.
Thank you.